snakker de igen om, at vi måske skal flytte, selv så far får det der job. Jeg håber virkelig ikke, han får det. Jeg vil virkelig ikke flytte. Jeg håber virkelig ikke, at vi skal flytte til det der Dabu-Dibi-Dagland. Det ved jeg godt. Men lad os nu se, om far overhovedet får det job. Og hvad med Alice? Ja, jeg ved det ikke. Men lad os nu se tiden an. Jeg håber virkelig, at han får et job. Og tag det roligt. Vi ser, hvad der sker. Ikke? Ja. Men du skal bare sove nu, ikke? Få klem. Og valer og det hele, det er helt fantastisk. Der er ingen tvivl om, at årslønnen vil blive fordoblet, og der bliver adgang til privatjet og så videre. Det er simpelthen en kæmpe chance. Det er en kæmpe chance for mig. Jamen, far, jeg har jo slet ikke lyst til at flytte. Når du ser det hus, jeg har tænkt, at vi skal købe og bo i, så ombestemmer du det. Men altså, jeg får sikkert besked i dag, senere i dag eller i morgen, og så ringer jeg. Hov, ved du hvad, der er... Jeg kan sgu lige se, der er nogen på en anden linje, skat. Den bliver lige nødt til at tage den her, ikke? Kan du have det godt? Vi snakkes ved i aften. Jeg ringer til dig i aften. Hej. Ja. De ringede ikke engang, selvom de havde lovet det. Jeg håber virkelig ikke, han får det job. Tror du, han får det? Lili, din far og mor, de har noget, de vil fortælle dig. Det er fantastisk. Hej. Hej, skat. Hej, prinsesse. Ved du hvad? Du kan godt begynde at pakke kufferten. Jeg fik sgu jobbet. Det er simpelthen så fantastisk. Så når vi får solgt huset, så kommer du ned til mig og mor. Er det ikke godt? Så jeg tror lige, at vi skal lige give lidt tid til at kapere det her. Det er klart, det forstår vi godt. Okay. Godnat, prinsesse. Tag en. Jeg forstår godt, at alt det der med flygtning kommer som en chok. Men... Du har ikke engang snakket med dem. Måske vil de bare sige godmorgen. Det er jo ikke nogen god morgen. Det er verdens værste morgen. Nu synes jeg bare, at du skal sove. Ind. Nat. Kommer et par og ser på huset i overmorgen. Så kan du ikke rydde lidt op, så det ikke ser så rodet ud, og måske putte dit vasketøj ned i kurven. Okay? Godt. Det er forfærdeligt. Vi skal flytte. Vi skal bo nogle andre i vores hus. Vi skal sikkert også bo en anden på mit værelse. Men hvad skal det så blive af dig? Jeg skal nok sørge for, at der ikke er nogen, der gider at købe vores hus. Lili!
klar til at køre nu. Jamen, velkommen til, og det er jo så huset, der er bygget i 1834 og nænsomt renoveret igennem de sidste 8 år. Ej, hvor er det romantisk. Jeg håber virkelig, du tænker dig om. De kommer og ser huset igen på torsdag. Jeg håber virkelig, du tænker dig bedre om. Ja, det kan du tro, jeg gør. Jamen altså, velkommen til igen. Ej, ja tak. Ja, og nu er lugten jo væk, som I kan bemærke. Ja, det lugter ikke noget nu. Nej, det er dejligt. Dejligt. Nej, og det er så godt ud. Ja, lugten er væk. Ja. Jeg troede ikke på, at alle selv var sluppet ud. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg vil ikke flytte. Jeg vil ikke flytte. Kan du ikke nok hjælpe mig? Jeg har garanteret, at der ikke er nogen ubehagelige overraskelser. Jamen Fabian, han siger, at huset ikke kan sælges, og han opsiger alt samarbejdet. Jeg kan jo ikke sige ja til dit job nu. Åh oh, nej. Det kommer jeg altså. Der er jo ikke mere at gøre. Ja, det er slut. Det er slut. Det er sgu utroligt, at det er sammen. Tak, kære monster.